Ej. Jeg er meget bange. Okay. Altså, ser det her overhovedet fedt ud, eller hvad? Nej, det er ikke lige dem. Okay, vi prøver igen. Så vi begynder at nærme os. Ja, det er, hvor vi skal være. Så er der reveal om lidt, Mads. Jeg er bange. Jeg er meget bange. Kan der ske noget som helst undervejs, hvis I kører ind i noget? Er der nogen chance for, at I kan reparere det undervejs? Eller er det bare sådan for... Det kommer an på, hvor stor skade er. Som regel, altså, de er ret effektive. Bilen kan jo sagtens, nogle gange så kører man ind i den anden. Det er lidt til. Det er jo det, jeg tror mange håber på, der sker. Det er det, der gør det interessant. Er I klar? Ja, okay. Ej, fuck mig så. Wow! Det er blevet fedt. Det er nu. Det er fandme en bil, der er klar til at flyve. Hvad er første forsøg? Det kommer til at lægge opsigt, fordi der findes ikke andre. Alle de andre kan I se har et andet design. Det er så fedt. Og hvis ikke I får i hvert fald 5 wishlist i dag. Husk lige at wishlist inde på Steam. Det er faktisk... Men den virker. Kæft, hvor det godt. Det var, hvis vi laver sådan en sådan bi-weekly update på, så vi lige se, hvordan den ser ud. Og fandme godt arbejde nu. Så du kan lige få os med. Det er sgu... Hvad tænkte I, da I så bilen? Det er fandme fed. Jeg synes, det var fucking nice. Det er fucking godt. Jeg var så nervøs. Kæft, det er godt. Jeg fortrød ikke, at jeg brugte så mange timer. Eller om vi bare til at se, den kører stærkt. Det ser bedre ud, når den kører over motor. Altså, den ser jo hurtigt ud. Han må ikke riske den, så bliver jeg ked af det. Jamen, man er ikke lidt Mathias var nej. Jeg er stadig dybt uenig. Lidt patina altid. Det er jo ikke en glombil, hvis den skaber kaos. Ja, altså egentlig. Selvfølgelig. Hvilket jeg nok ikke skal. Det skal man nok ikke sige. Det er en reel glombil, hvis Mathias han kører ind i andre. Ja, det er narrativ harmoni så. Altså, Okay. Det er jo vigtigt, det er on-brand, det vi laver. Det er det, hvis du gerne vil have, jeg skal sige noget. Ja. Husk, at min gode side, det er min højre side. Nå ja. Tak, Mads. Det sætter jeg altså på. Hvad siger vi til bilen? Den er jo federe, end vi overhovedet kunne have regnet med. Det er simpelthen, og nu han har gjort et kæmpe stykke arbejde, simpelthen så fedt. Jeg glæder mig bare til at se, hvordan den ser ud på banen. Det er jo sådan set det vigtigste. Så vi håber, han kan køre fucking hurtigt. For ikke at sige. Er vi herlige? Det vi jo ofte oplever, når vi er ude til sådan her, det er, at nogle af vores hardcore fans finder os, og så følger efter os i løbet af dagen. Og Det er faktisk mest originale fan. ja, det er faktisk rigtigt. Vi har faktisk virkelig været med længe.
Har det været i 22? Det var i foråret efter. Ja, lige Det var da lige var startet. Ved du hvad, det var faktisk vores day one. Der er den! Der var den. Kæft, den er fed. Fuck, den er sygt god fed. Og logoet har den perfekte størrelse, Ja, så for man lige fanden, kan... mand. Jeg kan fange den med QR-koden. Det tror jeg er lidt svært. Shit! Okay, det er fedt. Jeg tænkte for 3 måneder siden, vi fik om Blomblød til at spille. Nu er han på det. Jamen, er du gal, mand? Altså, med den hastighed, de når han lige der, og så bremse ned til, de rent faktisk kan tage det sving der. Det er fucking vildt, mand. bil nu. Det er nok, den er nok med trille lidt, måske. Kommer han igen? Prøv lige at se den der. Prøv lige at se den. Ej. Vi skal tage alkohol. Lige her hive forbi hans mekanikere. Lige så vi lige kan... Lige to. Kan I lugte det? Det er benzin. Jeg aner ikke noget om biler. Jeg vidste godt, at det ikke er det, du arbejder med, så... Men jeg aner ikke skid. Jeg er glad for min Suzuki Celerio. Den kører glimrende. Den er tilbage fra 2015. Kører godt. Klassebil. Ja, klassebil. Men nu vi skal snakke om, hvad der blev sagt i går. Altså, I skal ikke tale grimt om min Suzuki. Det var godt. Ja, så fedt ud. Det var mega fedt. Ja, så fedt. Det er klart, ja, det er det. Man kunne læse det hele vejen hen ad langsiden. Det var godt. Jeg tænkte over nu, ikke man har skrevet sig. Jamen, jeg havde tænkt over det, men jeg fik at vide, at jeg bare skulle levere filen som front. Ja. Men det er fordi, at det er svært at få de rigtige mål og sådan Altså, noget. det sagde han også, fordi han rapper den egentlig som en totalt lineær projektion på bilen. Så derfor så har han fået 250 cm bare rap foran, så det er også derfor, at det er så lidt svært. Hvordan skal jeg UV-rap den på en eller anden måde? Der ser selv hurtigt ud. Det gør den. Den kan jo kun køre stærkt. Jeg tror, at den bil der, den kommer til at sparke op. Lige køre tempen på bagsiden, så kører vi. Det er sjovt, fordi det er en blomjoke. Altså, sparke. Man kan sige, du har lært det til næste gang. Næste bil, du laver. Ja, ja, præcis. Og nu har vi jo alt footage, så nu kan jeg sådan begynde at triangulere. Skal vi lige lave 3D-scanner? Ja, det gør 3D-scanner mit meget. Nej, men altså, jeg får jo først min nye iPad her på onsdag, så kunne jeg bruge lidaren til lige at... Det er en ny iPhone. Jeg har brugt alle mine penge. Jeg er fat i nu. This is the downfall of no. Og det kan du bare Får din bruge 4K ud af eller- kontekst på hvad som helst. Ja. Ja. Det bliver jo bare egentlig et klip nu. Kan jeg få det ene klip? Jeg vil bare gerne have dig, der The siger det. downfall of no. Jeg har ingen penge. Hvorfor valgte I egentlig at få Glom smækket på en bil? Altså, det var jo bare sådan en mulighed, der bød sig. Og så synes vi, at vores spil handler meget om at sådan subversion of expectations og gøre noget anderledes og gøre noget skørt. Og så synes vi jo, at det var perfekt også skørt nok at få Glom på en bil. Jeg vil også sige, når der er nogen, der ringer og siger, hey, kunne det være fedt med at få jeres spil på en bil, så tror jeg ikke, man siger nej. Hvad tænker jeg om, at jeres spiller kom på en bil? Jeg synes, det er fedt. Jeg synes, det er vildt. Det er lidt en anden seriøsitet derovre, det ikke? Når det lige pludselig er sådan public på den måde. Det var sådan en ting, da ideen blev luftet, da man fik at vide, at det ligesom skulle ske. Det var bare ikke det, jeg havde regnet med.
Det lød lidt som en joke. Det lød lidt som en joke. Vi skal have en glombil. Så lidt, hvorfor? Hvad sker der? Det var først, da man så det første billede, at man tænkte... Men det er seriøst. Det her, det er fedt. Det kan blive til noget. Hvad tænker I om designet? Jeg giver dig lidt feedback på det, før det var. Jeg synes, Noah kommer rigtig godt afsted med det. Jeg synes, det er fedt. Det, altså, du kan se den hele vejen hen ad langsiden, der kan du bare se, at der står glom på siden. Og ja, vi snakker om, at vi har lige virkelig nailet, at du rent faktisk kan læse det, ikke? Og plus, altså, er vi jo en af nogle af de få, der faktisk har en bil her med noget attitude. Det er nok første gang, vi har lavet noget, jeg vil kalde et marketing-stunt, om man vil, ikke? Ja. Altså, hvor vi rent faktisk har virkelig puttet noget i det, og det ligesom er noget særligt. Jeg ved heller ikke, om det tæller som marketing, når vi har været på altså sådan Gamebox i Herning og sådan noget. Altså, vi er ude og vise spillet frem, men det er jo ikke sådan en marketingsting. Det er et fedt sted at starte, vil jeg sige. Få glom på en bil. Og jeg har jo faktisk, jeg fik resterne fra vores Gamebox-præsentation. Der havde vi sådan et stort bannerskilt, der hang bag ved computeren, hvor folk kom og spillede. Jeg var den eneste, der havde plads til den i bilen hjem, så den hænger over min sofa. Det er vel også en slags marketing. Sådan, hver gang jeg får gæster, kan jeg lige bede dem om lige at hurtigt at tage QR-koden på væggen. Og sådan, du wishes, det er glom, ikke? Jeg tror aldrig, jeg har set det sådan en person. Nej, men jeg kan være lige tage et billede, når jeg kommer hjem i dag. And that, my friends, is why you need to wishlist Glom.